Lad os køre. Milis, jeg prøver at pege Balak mod cirkel, så I ikke får Paris. Og Charmander, der skal løse. Ja, det skal nok. 5, 4, 3, 2, 1. This will hurt. I promise. Offer respite from the darkness. Surrender your will to me. Står faktisk i de puls. Allerede 50 torment. Gå ellers igen om lidt, udskant med ham. Se hvor han er han. Nu er det bare Cardi og Emilie. Spærke. Så vil jeg skrive Retrigger. Rens, I skal være venstre side. Virkelig pas på dig selv, Mange. Du må helst ikke få mere. Sådan er det. Vi kan så meget allerede, altså. Hvad sker? Balak. Ja, 100. Står slinke? Ja, bro. Du bliver nødt til at tråde på bøger for mig, eller et eller andet bane. Du vil bare holde den lidt ind til limen for mig. Jeg kommer ind nu. Der er to andre derinde sammen med dig. Så spår han lige en masse op derinde, så I kommer ud i. Bare kom ud nu, hvis I kan, I to. Kan I komme ud? Jeez. Kan I også? Angry for at komme ud? Ja, ja, spør lige. Bare stunt den, hvis nu skal. Nu er det bare gode, altså. Ikke stunt. Skal vi komme? Ja, men. Arbejde. Nish, jeg går og fik sig ind. Safe. Vi rester ham. Spørg dig ham. Ikke safe. Safe nu. Kom over på Bellag igen. Kan du ikke kalde det hver gang, eller? Bare kald hver gang I skal i target, når man er færdig med sit chill. Åh, oh, jeg var bare på ads der, sorry. Tak, jeg husker den. Er der en tanke? Ja. Ja, en for, en for. Special lane? Special tanke. Spil du? Cool. Så. Ja. Kom over nu. Rigtig mange ads op, dreng. Du måske en Nio også. Okay, bare tage. Det var også en måde at reset det. Kan jeg komme ind? Nej, du skal lige vente, hvis ikke du har sådan noget. Jeg har 100 om lidt, så jeg kan måske nok prøve på alt. Slå på Ash again. Er det så okay, udløb mig at stå der ved dit dør? Bare hop ind, så hvis jeg skal noget. Edvand og Cherry måske. Det er det. Kan tank. Kan jeg også hoppe ind? Skal vi hoppe ud nu? Eller hvornår skal vi hoppe ud? Sit når Cherry er klar. Ja, bare sige det, Sharon. Jeg er klar nu. Go. Jeg er herinde til efter, Bones er færdig. Jeg går ind til dem. Jeg er også ind nu. Få lige styr på jeres, dreng. Jeg skal nok creepe den, bare stå og skyde mig. Skyde på Drew. Skyde på Drew. Skyde på Drew. Skal du klar at plukke? Ja. Skal slænge? Flat. Lige til. Please. Jeg kan ikke nå at slås. Så. Jeg skal ind her, men. Jeg er gået nu. Men husk, at det er over ved branche. Måske var det. Okay, Nisha og Ambition kan hoppe ind. Jeg holder Atrigan her. Jeg har bemeldet sig. Spil angry. En til angry, bis. En til angry. Over på Atrigan. Bare hoppe ind angry. Roligt. Atrigan oppe. Jeg vil være klar inden. Ja. Hoppe ud så. Lad os komme ud. Min tager der klar, når det var noget. Mange af jer tager. Kan du hoppe ind, Sager? Heal ham. Ja, ja, kom ind nu. Jeg creeper din angry bare. Spil Flix! Kom op, Balak igen. Jeg creeper din igen, ikke? Ja. Har vi et rest? Jeg kommer ud og kører side. Jeg skal ud. Jeg skal ud. Ah, bare kom. Jeg skal. Vi har en resten 4. Nu er det en ældre større dårlse. Hatch på Atria. Det er helt naturligt. Jeg går ind. Jeg er på. Dræb Atria. Vi skal bare de ældre, så dræber os. Slå på Atria. Atria. Ikke større, hvor de dør.
fucking link, det er. Du måske godt ikke din type. Jeg gør lige AG først. Kom op, tænk lige her, godt. Hoppe ind, hvis jeg åbner den. Nej, boys. Skal vi overbevælge igen, boys? Nej, det er det. Spil med det. Jeg kommer ikke med din person. Jeg er ikke noget angry. Du klar, Nio? Fuck, hvor er du ringe spil nu? Nej, ikke nu. Vi går ud. Så bare, jeg skal skyde bare, hvis vi er inde. Ja, for. Tak. Nej, det er han. Woop! Ej, hvor er det kaotisk. Må jeg lige sige noget? Jeg synes, det er ret frustrerende, at folk ikke kan stole på, at fag han også kalder, hvornår man folk skal gå ind. Der folk siger, må jeg komme ind, må jeg komme ind. Det er det, der forstyrrer hele det. Jeg spørger heller ikke, jeg kan få noget sagt, altså folk de snakker bare hele tiden om alt muligt mærke. Fagene skal nok kalde, når I skal ind. Altså, det er roligt nu. Der er en grund til, at jeg ikke kalder ind, hvis I har sådan omkring 85 eller 90. Der er allerede sådan 4 mand ind eller sådan noget, jeg sidder og kigger på det, så. Det er super nice, at de rent faktisk kommunikerer derinde, når I kommer ud på samtidig, for jeg tror, det hjælper rigtig meget, at altså, de spawner på